Det er en lorteposition, jeg har mig her. Det er sådan der 2 midt. De har en inde i A-man. Sneaky. Jeg prøver at køre B, Kristo. What the fuck? Jeg ved den overhovedet ikke. Jeg kører B, Kristo. En der måske kommer bag fra dig, Jonas. Ind op i heaven. Okay, en mand tilbage. 17 sekunder, dreng. Jeg planter. Stærkt spillet, dreng, det der, mand. Hvor det fuck, det er